Okay. Til der kommer vand, så skal du skrue. Okay. Der er der masser af muskel her. Har du noget nu? Du kan mærke på hullet her. Okay. Så, begynder vi nu. Nu giver vi sgu kraft. Koncentreret øvelser. Ja, selvfølgelig må du. Det er hurtigt med. Det skal jeg også. Der er meget luft i her. Pas på hvad for? Ja. Det her er mig. Nu. Det er min traktor, mand. Ej, nu regner det. Ja, ja. Ej, Nu kommer det rigtigt. wow. Det er vildt, ikke? Det er helt vildt. Du kan gå op, Lise! 0,5 har du på. Den er kun på 0,5 bare. Ja, ja, Hold da op. 0,5. Ja, der kommer ikke mere. Wow, det ser så lækkert ud. Det lugter godt. Det er hurtigt. Det er pisse sundt, det der. Det ligner øl. Læbt, det er jo ligesom øl. Sindssygt, der kommer noget her. 2 minutter skulle du sige. Så er du helt færdig. Ja, når du har et bar på. Ja. Men jeg har kun 0,6 nu. Wow. Det bliver, Har vi en anden? kraftigere jo længere. Fra den Ja, ja. der boks? Den her. Åh ja. Har vi æbler? kommer ud i skide grønne. Og der er en lille rutter i æblesaften. Må jeg smage? Er det okay? Jeg er lige fan. Ja, det er Har I kendt på det? Har I kendt på det? Super. Ja, Ingen har gået på en ja. Mm. Ja, det Der var en vand. Du kan også godt forstå, at det er sundt. Det skal være skyllet, eller? Det skal være først på filter. Ja, igen. Ja, en stor siv. Ja. Men en filterpapir i. Ja. Ja, det skal filtreres. Ja, ja, Ja. det skal man. Og hvad? Ja. Ja. Det er først 2 bar, og det åbner. Ja. Der står drivpar på. Det var 2 bar, der åbner. Nej, vi var op til drivpar. 2 bar skal der bare til. Ja, men det går op nu til drivpar, så jeg tror det er faktisk, der kommer næsten ikke fat ud. Ja, det er godt nu. Ja, luk. Det må ikke stoppe, det må ikke stoppe! Det er færdigt nu. Det er da færdigt. Ja. Der kommer